En løbetur. Sveden dryppede ned fra min pande. Jeg var i virkelig dårlig form. Jeg prøvede at fokusere på naturen, jeg var omringet af. Jeg lagde mærke til, at der var mange brede buske langs vejen, og jeg så, at nogen havde fine røde bær. På den ene side af vejen kom der pludselig et hus til syne, og jeg kunne høre en hund gø. Da jeg kom tættere på, kunne jeg se, at det var en lille ruhåret hund, og den havde en gren i munden. Den lignede en, der gerne ville lege. Jeg ville dog ikke lege, så jeg løb videre. Efter huset delte stien sig i to. Den ene var en lige gruset sti, og den anden mere kringlet med en lille sø til den ene side. Jeg valgte den med søen. Søen viste sig at være grumset og lidt ulækker, så jeg stoppede ikke op for at kigge på den. Jeg løb videre af stien. Der var blevet fældet mange træer på det seneste, og der var en del lave træstubbe. Jeg var så småt begyndt at have trætte ben, og håbede derfor på snart at være ved enden af min rute. Pludselig kom der en stor lysning til syne, og det så flot ud med lyset igennem træerne. Jeg kunne mærke varmen fra solen, hvilket kun gjorde, at jeg kom til at svede mere. En anden forbipasserende løber krydsede min vej. Det var en høj kvinde med pink løbesko på. Jeg sagde forpustet hej til hende, da jeg passerede hende. Efter jeg havde passeret hende, besluttede jeg mig for at vende hjem. På vejen hjem lagde jeg mærke til, at jeg havde taget min venindes løbesko på. De passede dårligt og var lidt smalle. Jeg håbede ikke, jeg havde gjort dem for beskidte. Turen hjem gik hurtigt, og jeg tænkte for mig selv, at jeg var kommet i lidt bedre form, og at jeg måske ville bestille en stor pizza til aftensmad.